så gør vi klar til deltager nummer 24 og skifter op i farmklasse 1. Og det er farmklasse 1, det var til nummerpigerne deroppe. Og deltager nummer 24 er en William Kloppenburg, eller sådan noget lignende, i 9H 826. Og jeg mener, der er givet grønt op ad banen. Minder jo mest af alt om en... Hvad skete der der, mine damer og herrer? En skrig H, og vi får manden ind med løbehjulet her. Plantagetraktoren, dejlig smalsporet traktor, stoppet allerede ved, ja, hvad hedder det her? Hvad kan det være? 263 meter? 63